Ramon, han har masser af pandehår. Og når han skal ud og score hunderne, når de er i brunst, så laver han en pøl af tisser og afføring. Og så sidder han altså bare og gnider håret rundt i det. Den får lige lidt plads, og det er fordi bilerne, de er altså ikke fra i går. Det er sådan, at når vi skal op ad bakkerne, så er vi altså nødt til at gøre det i sådan cirka første gear. Og lige om lidt skal jeg op ad en meget stejl bakke. Det er altså det højeste punkt på savannen. Og derfor får den noget gas i første gear. Ja. Så er vi så dyr på den anden side. Fedt. Og den er fløjtende ligeglad med, at jeg kommer her. Der har vi en giraf, der ikke flytter sig. Det er en af vores kalve fra sidste år. Her i parken er det en Rothschild giraf, vi har. Det er altså de samme, de har et giveskud. Ja. Ja, de spiser morgenmad. Ja, det kan jeg godt se. Vi har Ariana inde i det her anlæg. Dyrepaserne har lige gået rundt herinde, så nu vi se, om hun vil frem. Hun kan nok lige se, om de er herinde og snuse lidt rundt. Men jeg har set, at hun har trisset frem derhenne. Det er Mediva, vi har herinde. Og jeg render rundt med en kylling her. Eller noget i den stil, som drypper lidt. Og det kan han jo sagtens lugte derfra. Og det er altså med kastehånd, man gør det her, så man skal lige have ham til at lugte først. Står der nogle meget små børn her på, så skal de passe på, fordi at han kan godt lide små børn. De ligner et godt bytte. Så har man, når han er så tæt på, har man lige et lille barn, der løber frem her, så kan han altså godt finde på at løbe med. Det kan Ariana også for den sags skyld. Og han har det altså bare i munden, det hele. Det er simpelthen utroligt, at han kan få det til bare at være der. Det er rigtigt. Vi er tæt på, ja. Jeg er med.